Nu skal Lisa snakke lidt om noget rigtig interessant. Etikken kan jo ofte, øh, ofte føles som noget stort og uangribeligt, men hverdagen på sygehuset er jo fyldt med små og store og lette og svære etiske problemstillinger. En opgave for sygehusets etiske kommentarer eller udvalg, det er jo at gøre de her problemstillinger synlige, øh, og få personale til at reflektere over dem, og måske blive klogere næste gang. Og Lisa, hun er jo overlæge i anestesi på intensivafdeling og formand for klinisk etisk udvalg på sygehus Lillebælt og desuden formand for etisk udvalg i Dansk Selskab for Anestesiologi og Intensiv Medicin, Og hun vil fortælle om de her kliniske etiske udvalg. Værsgo. Tak for det. Og det er faktisk lidt svært, synes jeg lige nu, overhovedet at finde mening med at stå og tale om udvalg og klinisk-etiske udvalg, når vi nu har hørt et oplæg som Esben Kærs. Jeg synes, det er lidt svært at komme lige bagefter, men heldigvis har I haft en kort kaffepause, hvor I ligesom har lavet det bundfælde. I 2007-2008, der begyndte man på danske hospitaler lidt spredt over Danmark at oprette klinisk-etiske udvalg eller komitéer. Og det gjorde man med inspiration fra norske hospitaler, som øh, havde haft erfaring med sådan nogle udvalg igennem flere år, og den inspiration brugte man til også at starte det i Danmark. Det var sådan i sundhedsvæsenet, og det oplever vi jo til stadighed, at patienterne de stiller større og større krav om information, og der er rigtig, rigtig mange behandlingsmuligheder, og de stiger bare i antal. Og efterhånden føles det som om, at sundhedsvæsenet mister lidt autoritet. Der bliver stillet spørgsmålstegn ved rigtig mange af de ting, vi gør og siger og anbefaler. Det kulminerede lidt i 2011. Der kom der det, som de fleste af jer sikkert husker fra Herlev Sygehus, det der kom til at hedde kodesagen. Og kodesagen, det var en åbning af et skab, hvor skeletterne væltede ud. Der kom rigtig mange patienthistorier om patienter, som følte sig som koder. Fordi at de fandt ud af, at der i deres journal stod minus... 2222 eller minus 555, minus øh, ekstern hjertemassage eller minus adgang til intensivafdelingen. Det var en hel masse koder, som lægerne havde skrevet i journalerne uden at orientere patienterne, og de der hemmelige koderne, de blev pludselig meget synlige. Alle de historier, der kom frem, det medførte et politisk krav om, at der dels skulle ske en information til de patienter, hvor man skrev i journalen, at man ikke ville tilbyde nogen form for genoplivning eller andre behandlingsbegrænsninger. Det skulle journalføres, det skulle være uden omskrivninger, og det skulle være uden kodebetegnelser. Og det, der gjorde det aller, aller sværest, det var, at der kom også et krav om, at patienterne skulle informeres om det. Det var ikke længere acceptabelt, at man kunne skrive sådan noget i en patientjournal uden at og informere en patient om det, og det gjorde, at lægerne blev udfordret også af patienterne, som måske ikke altid var enige i de her beslutninger. Så den udfordring gjorde, at læger kunne komme til at stå i nogle etiske dilemmaer, hvor patienterne faktisk stillede krav om øh, nogle andre beslutninger end dem lægerne synes. Så i 2014 der var det et politisk krav, at der på alle sygehuse blev oprettet klinisk etiske udvalg eller, eller på Sygehus Lillebælt, der er det et klinisk etisk udvalg. Så de findes på alle sygehusene. På Sygehus Lillebælt, der har vi valgt, at det klinisk etiske udvalg, det er noget, der er til både for patienterne, for personalet, og for de pårørende. Og for jer, der ikke lige er agerer rundt i lokalområdet, så kan jeg fortælle jer, at sygehus Lillebælt, består af tre sygehuse. Det er akutsygehuset Kolding sygehus, det er specialsygehuset Vejle sygehus med store medicinske afdelinger og cancerpatienter, og så er det Middelfart sygehus, som hovedsageligt er et rygcenter. sammensætningen af vores kliniske etiske udvalg, og det er også lidt forskelligt for de forskellige hospitaler, det er, at der er nogle sygeplejersker, læger, vores to sygehuspræster er med, en fra Vejle og en fra Kolding, der er en jordmor med, og så har vi diskuteret, om der faktisk skulle være plads til pårørende i vores kliniske etiske udvalg. Og det har vi indtil nu besluttet os for, at det er skal der ikke være lige nu. Sygehuset har en, en interface med de pårørende i et pårørende råd, og det er der, hvor sygehuset møder de pårørende, og vi synes, det er lidt svært lige at håndtere vores diskussioner med pårørende til stede endnu. Det kan være, det er noget, der bliver ændret ved. Det, som vi laver i øh, klinisk etisk udvalg, det kan man sådan sige, der er sådan tre hovedlinjer. Der er, øh, noget personale, som kan indsende et etisk dilemma eller en etisk problemstilling til en vurdering i klinisk etisk udvalg. Og det er også tilladt for de pårørende, og det er også tilladt for patienterne. Så de har alle sammen en indgang, der er mulig til at få en, en ting vurderet i klinisk etisk udvalg. På, I vores tilfælde. Jeg har, kan læse mig frem til, at i Aalborg, der tilbyder man noget ad hoc sparring og etisk refleksion i en aktuel case. Det kan vi desværre ikke tilbyde på vores sygehus, fordi det har vi ikke ressourcer til. Men optimalt, der vil man kunne stå akut i en, problemstilling, man har brug for, behov for at få belyst fra forskellige vinkler. Men det kan vi ikke hos os. Men fra de her grupper, der kan vi, de indsende dilemma eller problemstillinger til, til udvalget, og man får ikke en færdig pakket løsning retur, men man får en vurdering og en analyse, en refleksion over den etiske problemstilling eller det dilemma, der er tale om, og forskellige muligheder for at øh, agerende ud fra det. Derudover så har vi en, en pil, der peger ud i, i sygehuset. Vi vil gerne forsøge at påvirke, hvad der foregår ude i sygehuset, og hvordan vores øh, sygehus optræder og virker på øh, patienterne. Vi vil gerne synliggøre etikken i dagligdagen og udbrede en etisk refleksionsmodel. Det er jo sådan at de rigtig store etiske dilemma, de findes der lige imellem øh, liv og død. Men i dagligdagen på hver eneste afdelingen på sygehus og på alle arbejdspladser, kan man finde mindre etiske dilemmaer eller problemstillinger, som man kan tage op og kan vurdere og reflektere over og få glæde af at få belyst fra andre vinkler. Der er rigtig mange af de ting, vi går og gør i dagligdagen, som vi bare gør, fordi det plejer vi at gøre, og engang imellem kunne det være rigtig godt, hvis vi satte os ned og vurderede, om det faktisk var det bedste eller det mest rigtige. Nogle gange kan det der med etik kom til at føle som et stort og lidt tørt materiale, man får i munden. Men hvis vi nede i dagligdagen omsætter det til noget bør, hvad bør man gøre i den her situation, så er der rigtig mange ting, man kan tage, oh, så. Nu kører det helt vildt. tage med ned i sin dagligdag og kigge på, er der egentlig andre ting, vi burde gøre i stedet for det, vi gør? Derudover så har vi afholdt forskellige staff meetings, og det er et forsøg på at udbrede til alt personale på sygehuset, at der er nogle ting, som vi gerne vil have, at sygehuset står for. Det, der hedder fælles beslutningstagning, shared decision making på, på engelsk, og advanced care planning, som man kan, Kald, hvad hedder det nu? Planlægning af fremtidige pleje og behandling. Det er noget, man bruger på nogle afdelinger, men slet ikke nok. Det er vores ønske, at vi på mange flere afdelinger, ikke kun onkologiske afdelinger, bruger shared decision-making og advanced care planning. Det er beslutningstagningsprocesser, hvor man tager patienten på råd og netop sætter sig ned sammen med patienten og finder ud af, hvad er der i det for dig? Hvordan kunne du godt tænke dig, at det her det skulle foregå? Hvor meget er du villig til at deltage med? Så er der noget, som handler mest om en strid om ord. Og jeg tror, det var Kalotte, der lige kort var inde på det der med, at man kan jo ikke love, at man kan genopleve nogen. Men noget, som jeg tit oplever, øh, når jeg hører. Øh, andre tale om folk med genoplyvning ved hjertestop og sådan noget, så kan de finde på at spørge, hvis du nu får hjertestop, skal vi så bruge en hjertestarter? Og det er jo bare helt vildt nemt at sige ja til, hvis man ikke kender konsekvensen af det. Og folk, der er sådan en, en indbygget forventning i en hjertestarter, det er selvfølgelig en, der bare starter hjertet, og start, så starter vi fra scratch igen. Og så er virkeligheden jo ikke. Det kræver noget mere information til vores patienter om, hvad det er faktisk det der foregår. <tryk> en strid om ord kan også være, at i stedet for, at man siger, overgår til kærlig pleje og lindring, og i stedet for at skrive minus forsøg på genoplevning ved så kan man skrive tilladet naturlig død. Er der nogen sygehus, der gør det? Nej. Tilladet naturlig død, det, vil, det er et andet, en anden måde at, at skrive, at det er en naturlig proces der er i gang, og vi skal ikke fare ind over og forstyrre den naturlige proces. Derudover så øh, for, forsøger vi at formidle til flest muligt de nye lovgivninger, der kommer ind på det her område. Der sker jo faktisk en del i øjeblikket. Der er øh, noget ny lovgivning øh, på vej. I stedet for det, der i dag hedder livstestamente, som vi faktisk ikke kan bruge til noget som helst, så er der en ny lovgivning på vej ind, der hedder et behandlingstestamente, som jeg sætter lidt lid til, at det får vi meget mere gavn af. Det er noget, der kommer til at binde os lidt mere på, hvad vi må og ikke må, hvis patienterne har lavet et behandlingstestamente. Der er også lavet det, der hedder en fremtidsfuldmagt. Den trådte i kraft i maj måned sidste år. Og den skal I gå ind og læse og overveje, om det er noget, I faktisk selv skal have lavet, sådan at I ikke hindrer jeres ægtefælde i at kunne disponere efter jeres død. Det er noget, man laver både for at sikre sig økonomisk, men også i behandlingsmæssigt øje med, skulle en af blive dement eller syg, kritisk syg på alle mulige måder. Der er også kommet en ny lov om tvangsbehandling i somatikken, og det er også noget, vi har haft op på nogle af vores staff-meetings. Så det, i vores region har vi desuden oprettet et regionssamarbejde for alle de etiske udvalg i hele regionen, fordi der mangler noget politisk forankring. Vi er nedsat politisk, men der er aldrig rigtig nogen, der har fortalt os, hvad det egentlig er for nogle forventninger, der er til os. Så hvis vi skal være noget mere af gavn end af navn, så er vi nødt til at vide også, hvad der bliver forventet af os. Og det giver os en adgang ind til politikerne. Så det kræver noget af medlemmerne i de kliniske etiske udvalg at udfylde den position. Der er ikke nogen politiske opskrift på, hvordan man skal fylde kittlen i et klinisk etisk udvalg. Det skal man selv være med til at udfylde, og specielt det at gøre det mere af gavn end af navn, for man kunne godt få en mistanke om, at de her udvalg de er nedsat politisk der i 2014, fordi at det, det skulle se se godt ud at have sådan nogle etiske udvalg. Men gå, gå ind i dem og arbejde i dem, og lad os forsøge at ændre nogle af alle de her ting, som den her dag har handlet om. Jeg tror på, at, øh, at hvis vi kan få det her, de her ting og, og, etikken til at leve i dagligdagen, at det kan være et, til gavn for, for alle vores patienter og vores pårørende. Det, så vil jeg ikke sige mere om det.